verden ændrede sig den dag, hvor alle de tilfældige kort begyndte at regne ned over alt. Først virkede de harmløse nok, så en masse af os venner opfandt det her seje nye spil. Der var det, at vi indså, at kortene ikke var så harmløse alligevel. De var fyldt med utrolige kræfter fra en anden verden. Mit navn er Dan, og sammen med mine venner Bruno, Marujo, Julie, for ikke at nævne her stor i slaget Shun og Alice, er vi Bakugan Campaign! Bakugan! Et mål, to verdener! Hvad skal der ske med dig? Og tingene går den anden vej. Ryk den op på muren, nu må du give den fuld skud. Det sidste chance nu. Men du har tabt at lose. To verdener, der er gode idéer. For du må slås for ret her. For den er ved. Hey, hey, det er Bakugan. Bakugan Kampklæden. Opskriften på succes. Oh nej, Juggernaut! Ikke igen! Du må kunne lide at tabe. Skal vi lige se, om jeg kan slå dig tre gange i træk, Christopher? Skal vi sige fire gange i træk i morgen? Jeg ved ikke, men... Min lille ven her siger, at du kommer. Jeg hader at tabe. Især til dig. Alright, lad os se, hvad køleskabet gemmer på. Budding. Med krymmel på. Hvad er det, du laver, skat? Den havde jeg gemt til Dan, når han kommer hjem. Kom nu, skat. Nu vi taler om Daniel. Hvor er han henne? Sammen med sine venner. Han kan være hjemme når som helst. Jeg savner den dreng. Hvad pakker? Jordskælv! Kom, min skat. Vi sniller os i en dørkarm. Mor, far, jeg er hjemme! Der er intet som et varmt bad inden aftensmaden. Jeg er ikke så sikker på, at det her er noget for mig, Daniel. Bare slap af. Vi har masser af tid til at lede efter waveren og evighedskernen. Og desuden er næste skridt at få de andre bakuganer til at udvikle sig ligesom dig. Fra nu af bliver hver eneste kamp hård. Det er derfor, vi alle er nødt til at være totalt parate til alt, hvad Masquerade har i posen til os. Du har ret. Jeg formoder, en lille ferie vil være på sin plads. Jeg håber, at resten af kampklanen også får sig en slapper. De to her. Wow, er det her et hus eller et femstjernet hotel? Det kører for dig, Marujo. Hvor er det sødt, at dine forældre lader mig sove her. Efter flyveturen har jeg bare brug for min skønhedssøvn. Jamen, jeg er sikker på, at du finder indkvarteringen yderst behageligt, Julie. Og husk nu, vi får brug for al den hvile, vi kan få til de næste kampe. Mikasa, Sukasa, mi amiga, Julie, ja! Wow! Er det mit værelse? Julie, dig er din ironiske sans for humor. Det er dit badeværelse, fjols. Nå, ja. Badeværelse. Det vidste jeg godt. Hvis Joe i virkeligheden er spion, er jeg nødt til at finde ud af det. Pas på! To dobbeltmokke er på vej. Mor, vi sætter det suppe. Skønt, at Runo er hjemme igen. Vores lille pige arbejder på vores lille café. Ja, min egen. Og hvis det ikke var for hende, ville have været mennesketomt. Og forresten, hvor er Alice? Hun er ude i et par ærner. Hun er nok tilbage igen om et øjeblik. Hvor er Alice? Hey, styr lige! Du vil altid være nummer et hos mig, min lille sukkergris. Du er pilig, far! 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2. Det er en dejlig dag at gå tur. Du godeste. Nej, en kommende kampspiller. Jeg hader at tabe. Nej, hold op med det. Stop, stop. Hvad sker?
dig til at kæmpe hver eneste dag. Ja, Travis gjorde det, fordi han er led, og han vidste, han vinder. Jeg er en taber. Nej, du er ikke. Du var bare i en uheldig situation, var du. Du skal bare lære at vinde en Bakugan-kamp. Det er nemt nok for dig at sige, fordi du er god til det. Hæ? Jeg har fået nok af at tabe. Jeg vil ikke finde mig i det længere. For jeg vil aldrig spille Bakugan igen. Og Christopher. Lad mig lære dig at vinde. Hæ? Jeg mener det. Og du har jo intet at miste. Tror du, jeg kunne lære det? Jeg venter stadig på dig. Kom og straks! Lille vil tage på knæste, så er jeg muffins. Undskyld, glem den. Mennesker, det er en underlig art. Nu er det nok! Du har bare kommet tilbage nu, Alice, ellers så... Lad os se. Ikke dårligt, Christopher. Men gad videre, om hun overhovedet ved, hvordan man spiller Bakugan. Du har virkelig nogle gode kort, Christopher. Hvad? Du har ikke mange angrebskort, men du har nogle pæne egenskabskort, som burde få dig igennem stort set alle kampe. For eksempel din Aquas Robotalion. Den har et lavt kraftniveau, men hvis man sætter den sammen med et kampfælde kommandokort, får din modstander sig noget af en overraskelse. Og fordi du er en spiller med Aquas egenskaber, skal du altid huske det her. Hold dig altid til din Aquas egenskaber. Så skal du se noget andet. Ja, yeah. Men jeg har egentlig aldrig tænkt over, at der var så mange måder at spille Bakugan på. Det er der. Og det hele afhænger af din valg. Sætter du de rette kraftkombinationer sammen, vil du blive overrasket over, hvor god du kan blive. Ja. Nu forstår jeg det. Okay, Christopher. Nu tror jeg, det er på tide, du udfordrer Travis. Men jeg ved jo ikke, hvilket egenskabskort jeg skal smide, eller hvornår jeg skal smide det, Alice. Ked af det, men det kan jeg ikke beslutte for dig. Det er op til dig selv. Op til mig? Det kan jeg ikke, og hver gang jeg har prøvet, har jeg dummet mig og smidt det forkerte kort. Du må hjælpe mig med at vælge de rigtige. Glem det. Hvis du vil være den bedste spiller, skal du gøre det med selvtillid. Det tror jeg aldrig kommer til at ske. Dit vigtigste våben er selvtillid. Det er vigtigere end kraft. Vi ved begge to, du elsker Bakugan. Nu skal du lære at beherske spillet. Men det er ikke sikker på, at jeg kan. Men jeg skal prøve. Tro på dig selv. Og før du ved af det, er du helt vild med at spille Bakugan igen. Ja, sådan. Lige der. Lidt hårdere. Jeg kunne lære at elske det her. Hvorfor rodede jeg mig ud i den slags? Det kunne jeg have sagt mig selv. Hjælp, jeg drukner! Få mig op og fra! Skynd dig! Nå, kommer du for at få flere bang, hva' Christopher? Og hvem er din kæreste? Hej, jeg hedder Alice. Og man kan godt sige, at jeg er Christophers træner. Er du det? Hvad så? Jeg vil stadig slå den lille møgeunge til plukfisk. Ikke også stump? Husk nu. Tro på dig selv. Det her er kedeligt. Kom i gang! Det er okay. Bare tro på dig selv. Åbn feltet! Hotelkortene! Er du klar eller hvad? Alice, hvad for en bakugan skal jeg bruge? Jeg er forvirret. Skynd dig, Alice. Skynd dig. Hvad sker der? Bakugan-kampplanen fortsætter efter pausen. Og nu tilbage til Bakugan-kampplanen. Er tiden stoppet? Og hvor er jeg egentlig? Det er som om, jeg er i en anden dimension. Hey, hvad skete der lige med din træner? Hun forsvandt lige. Christopher? Hun skred sikkert, fordi hun vidste, du ville tabe. Men det ville hun aldrig gøre. Det er skræmmende.
Bare rolig, det er snart overstået. Bakugan, kæmp! Darkus Warrior, stop! Åh nej, jeg er færdig. Hvad skal du gøre? Hvis jeg ikke gør noget hurtigt, så taber jeg igen. Stol på dine instinkter. Du kan gøre det, Christopher. Men Alice, hvor er du? Jeg har brug for dig. Hør nu, hvad jeg har at sige. Vi kan godt nok ikke se hinanden, men forestil dig, jeg er lige ved siden af dig. Men jeg har brug for dig her. Hør nu godt efter, Christopher, okay? Hvad for en Bakugan bruger han? Travis har smidt sin Darkest Warriors, og ifølge min bakkeport har den 350 G'er. Godt! Hey, stop! Hvad sker der? Det er din tur! Okay, han har smidt sit største våben for at gøre det af med dig. Det, du nu skal gøre, er at overgå hans trumfkort, før han når at blinke. Hvad skal jeg så smide? Bare tag det roligt. Der er masser af ting, vi kan gøre for at stikke en kæp i hjulet på Travis' planer. Men, er du sikker? Først skal du vælge et portalkort og smide det. Så skal du holde dig til Limulus. Det er din største chance for at slå ham. Okay. Portalkort klar! Bakugan, kæm! Limulus, stop! Limulus er i kamp med 310 G'er. Så tag den! Mantis, stop! Mantis er i kamp med 340 G'er. Okay, hør så godt efter. Brug dit luftspejlingsegenskabskort. Okay, det gør jeg. Aktiver egenskab. Luftspejling. Ah, gider du lige? Hvad laver du, stikker af? Jeg har brug for hjælp. Hør ikke på ham, Christopher. Du er jo klar til at kæmpe. Hæ? Er du sikker? Husk nu, du er nødt til at tro på dig selv. Bare åbn øjnene, så ser du strategien. Travis Bakugan står på et andet felt. Det betyder, at de ikke vil angribe dig. Det giver dig masser af tid til at udtænke en angrebsstrategi og sætte en fælde op for ham. Ja, det lyder fornuftigt. Men det er som om, du kan se kamppladsen. Det næste, du skal gøre, er at finde ud af, hvilken af Travis Bakuganer, der er svagest. Ja, jeg er ret sikker på, at det er hans mantis. Jamen, så angrib den. Kast dit tredje kort og prøv med genoplivning. Det kan du tro. Portalkort klar. Ha! Du ved vist godt, hvad du skal gøre nu. Tag ham så, Christopher. Okay. Bakugan, kæm. Juggernaut, stå. Kralej, her kommer jeg. Juggernaut er i kamp. Hvordan har jeg klaret mig? Du klarer det så godt. Ungen har jo øvet sig. Men han kan ikke klare mig. Bakugan, kæm. Fear River, stå. Er i kamp. Wow, han har 320 G'er. Hold ud. Bare vent til han aktiverer sin egenskab. Aktiver egenskabskort. Nul slag. Min nul slags egenskab forhøjer min kraft med 80 G'er. Du er vist på spanden, stå. Du ved, hvad du skal gøre. Åben portalkort. Minus niveau. Tag i gas på mig. Minus niveau egenskab reducerer Fear Rivers kraft med 100 G'er. Det kan ikke passe. Hvordan kan du vide, hvordan man slår mit nulslag? Jeg klarede det. Jeg vandt. Godt gået, Christopher. Hvad så nu, Alice? Nu skal du høre meget godt efter. Hvis du kluder i det, kan det ødelægge hele kampen. Åh, mand. Jeg ved ikke, om jeg kan klare sådan et pres. Smid din Robotalion over for Mantis. Hæ? Men Robotalions kraftniveau er lavere. Det skal du ikke tænke på. Hans kort er en fælde. Husk nu, du har to Bakuganer i spil. Men Travis har kun en enkelt. Og hvis du ser på, hvad du har i hånden, har du stadig et dobbeltkampkort, du kan spille. Ja. Med min dobbeltkamp-egenskab kan jeg smide en Bakugan til, lige så snart jeg vil. Hvor fedt! Ja, ikke? Og det betyder også, at Travis kun kan spille med én Bakugan. Så hedder det pludselig 2-1. Og det bliver til din fordel. Men pas nu på Mantis. Hvad sker der? Tiden er begyndt at gå igen. Der er noget galt. Det har aldrig sket før. Hvordan kan tiden begynde, før en kamp er forbi? Hvad sker der, Alice? Hør her. Du kan godt. Du kan vinde. Du skal tro på dig selv. Det er alt, hvad du skal huske. Alice, hvad sker der? Du må ikke gå, Alice. Åh, nej.
Hvad skal jeg nu gøre? Det er ikke fedt. Men hun sagde, at jeg skulle smide min Robotalion. Okay. Hvad jeg kunne gøre? Ken! Robotalion, stå! Hvad laver han? Kamp nummer 2 indledt. Selvtillid. Åben portalkort. Dobbeltkamp. Jeg kan klare det. Åh, hvor sejt at bruge 2 Bakuganer. Men ikke længe, stå. Hvad siger du til den her? Der fik jeg ved skovlen under dig, stump, hva'? For med min kraftslynge kan jeg angribe for alle felter! Jeg er nok ikke så sej, som jeg troede. Warriors vinder. Kraftniveau 720 G'er. Nu er du nede på én bakugang, Rolling! Og så vil jeg mene, at kampen sådan set er afgjort! Så hvad med at sige tak for i dag lige nu? Aktiver egenskab! Slagterklør! Juggernaut mister 50 G'er. Nå, Oster! Er du klar til at give op, eller hvad? Hvad skal jeg gøre? Jeg vil ønske alle svarer. Jeg er her, Christopher. Og husk, hvad jeg sagde. Du skal tro på dig selv. Det handler ikke altid om kraft og teknik. Kampen vindes med selvtillid. Hun har ret. Jeg kan klare det her, og det gør jeg. Vi har arbejde, der skal udføres, Juggernaut. Jeg står bag dig. Din selvtillid giver mig styrke. Wow, jeg vidste ikke, du kunne tale. Du vidste heller ikke, at Bakugan er for næring af de menneskelige ejers følelser. Wow, hvor vildt. Jeg er klar. Åben portalkort. Aktiver egenskab. Havtornado. Egenskab har forsynet Juggernaut med 100 G'er. Ingen anden data registreret. Hvad er det? Mæs dem, Juggernaut. Jeg hører Matrix. Nej. Nej, det er løgn. Nixon. Robotalion! Wow! Åh, mand! Han kunne åbenbart få sin Bakugan igen med sit kommandokort! Din sejr er et resultat af din selvtillid i kamp. Jeg er imponeret! Du har gjort det godt, min ven! Takket er dig, tror jeg, jeg kan vinde kampen! Bakugan, kæm! Christopher? Ah, surt! Hej! Christopher! Alice, hvorfor har du egentlig hjulpet mig? Det er meget enkelt. Da jeg så dig første gang, vidste jeg, at du var noget særligt. Selvom du sagde, at du ikke kunne lide Bakugan, fordi du ikke kunne lide at tabe. Du mente det jo ikke. Du er jo vild med det spil. Du har ret. Christopher! Ja? Hvad? Vi er nødt til at tage en kamp til, stump. Huh? Du vandt stort over mig. Ja, okay. Men jeg tager ikke fløjlshandskerne på, okay? Det kan du tro. Godt gået, Christopher. Hey, Alice. Tak, fordi du lærte mig at se ind i mig selv efter selvtillid. En fornøjelse. Også for mig. Huh? Du har været god til at tage ved lære, min ven. Hey, hvem taler du til? Vel ikke din Bakugan? Faktisk, så jo. Og ved I, hvad jeg fandt ud af, var det vigtigste ved Bakugan? Det havde jeg nær glemt. Jeg kom lige i tanke om det allervigtigste i mit liv. Daniel, hvad er det? Sig det nu. Lad os komme afsted. Ja, min budding. Mor og far huskede, jeg havde gemt den. Mennesker. Nej. Det er jo frygteligt. Jeg har lige fundet ud af noget, jeg skulle have fundet ud af for lang tid siden. Hvad er det, Runo? Ja, det er om dengang, vi alle sammen besøgte ham Joe på hospitalet. Og fandt ud af, at han ikke udspionerede kampklanen for Masquerade. Ved du, hvad det betyder, Tigrera? Det betyder, at en fra kampklanen er spion og fortæller Masquerade alting. En spion? Ja, men hvem?
ankespion. Hvem har så plappret op til Masquerade om alt, hvad kampklanen har gang i? Det er problem nummer et. Nummer to. Shuji og Akira dukker op med deres lille søster, der udfordrer os til kamp. Først tænkte jeg, at det ville være for nemt, men lad mig sige det sådan her. Store overraskelser kommer nogle gange i små pakker. Og I tror, det er løgn, når I ser, hvordan det ender. Tro mig, I vil ikke gå glip af næste gang. Boosted, Dave! Bakugan kæm! Så ses vi!